Goddag og velkommen til SP Maskiner. Butikken har et bredt udvalg af produkter fra Husqvarna. SP Maskiner er autoriseret forhandler af alle landbrugsprodukter fra New Holland. SP Madsen overtog virksomheden fra sin far i 1989. Siden har firmaet været under konstant udvikling og råder i dag over 3800 kvadratmeter. Erfaring giver styrke til nye udfordringer. Vi yder nærværende service med nøgtern og professionel rådgivning. Det er altid en god service her. Som din servicepartner er vi med hele vejen.